Hej. Hej. Jeg skal bare lige prøve de kameraer her. Og her har vi så... Jælk. Det er fandme ulækkert. Jeg lagde billedet på min profilside i går og ønskede alle mine venner på Facebook en god jul og alt det her. Og det var, jeg skal lige love for, at der var godt nok mange, der skrev i lige måde og alt det her dejligt. Men der var så mange, der skrev til mig, om ikke jeg lige kunne vise, hvordan man tog sådan en and og parterede den, og det ville jeg da gerne gøre. Og det kunne for den sags skyld være en moseand, en krikand, en atlingand, en juleand. Det er julen fra en andens synspunkt. Du er jeg tror, det var Shubidua. En and, det er, eller en kylling for den sags skyld, er sgu egentlig lige så nem at partere, eller hvad man kalder det som... Ja, som min far han altid sagde, der er ikke noget, der er mere indviklet end en sækkevogn. Det er så fjættet, når man skal lave and. Her ligger den så. Jeg rykker ud i mit værksted, fordi vi har huset fyldt op af fremme, som man kaldte det i gamle dage på Læsø. Men af gæster, og jeg gider ikke stå med kamera og se dygtig ud inde i stuen, og man føler sig sgu sådan lidt dum. Så jeg rykker lige herud. Det er fandme noget fjættet nu. Jeg kunne godt bruge en kniv. Der stikker man en kniv ind her. Men nu er den fyldt op med svæsker, og så skærer man altid ryggen ud. Men nu er der, sådan, der er også så mange ældre mennesker, som ikke har muller til alle de der ting. Så jeg bruger sådan en fjerkræssaks. Man kunne også bruge en eller anden grensaks. Så vender man den på hovedet. Det kan man sgu da ikke for fanden. Den har ingen hoved. Men man vender ryggen opad. Så klipper man simpelthen ryggen her. Og det jeg også gør det for, det er, fordi der er også mange bitte piger, som jeg plejer at se, som lige er flyttet hjemmefra. Det er den samme smør som sidste gang, som ikke vi lige, hvad man gør. Sådan. Og så klipper man her. På ryggen, der er der jo ingen kød, så det er bare at klippe den ud. Det er der også mange, der ved. Sådan. Så er ryggen her. Prøv at se, så rosa, ulækker den er inde i. Jeg kan ikke lide at spise sådan noget. Nu skulle jeg lige have haft en skidtpøse til det, og sådan en skraldespand, det har jeg ikke. Nu tager jeg lige og kratter alle de der svisker ud. Anden, uden ryg, her. Ryggen, det er jo ikke noget, man spiser. Der er nogen, der vil sige, gumpen her, som den hedder. Den er nogen, der sidder og sutter i sig. Nogen, de elsker gumpen, nogen, de hader gumpen. Jeg skal ikke have den, jeg kan ikke lide det. Og så brystet her. Nu er det igen det, at man kunne godt tage den her kniv, og så flække det hele for, og så vende den på hovedet igen, bunden op af, og så gør det. Men der så trykker man kødstrukturen i stykker. Jeg tager min fjerkræsjaks og klipper den. Jeg ved også godt, så er der nogen, der siger, det går ud over lykkebenene. Den alder er jeg kommet over. Sådan. Nu har jeg altså to halve inder andre stykker. Jeg lægger lige det ene stykke til side. Og nu er det sådan, jeg synes ikke, man kan bruge sådan en apartkniv her. Jeg bruger en udbenerkniv. Og der tager jeg lige, jeg skal lige holde øje med det andet kamera. Ah, det hele det satte mig så fjette. Ikke om det er bedre. Jeg håber sådan et kamera, det kan gøre sig rent. Så tager man lige lort her. Her. Og skærer løs. Det skal være præsentabel, som man siger. Her. Her. Se, så har man sådan et fint mumsestykke. Men det skal vi nok lige dele lidt mere op, fordi det er træls ham sidemand. Han altid tager et hele lort med alt det gode. Så har man det stykke her. Mere lys, ikke jo? Så skærer jeg det stykke her. Aldrig skærer lige ned. Altid skærer skrå, så det bliver præsentabel. Man kan se noget kød. Kommer man ind i ribbenen. Klipper man lige her. Så har man et bitte stykke her også. Lægger man lige der. Og så vingen tager jeg også lige af. Her. Sådan. Nu har man sådan et fint vingestykke. Lægger lige herover i sviskeren. Nu har jeg sådan et fint bryststykke her. Der deler jeg her. Tager lige saksen, klipper her. Det er de ribben der. Et pænt stykke her med noget fint kød. Det sidste stykke skærer jeg også sådan lige lidt skråt.
eller skrot. Se, fint rosa kød. Jeg kunne altså godt tænke mig det her lår. Ah, vi skal også have flæskesteg. Sådan her deler jeg altså et stykke guacamole op ad. Jeg kan godt lige tage den anden side også. Og så aldrig smider. Man stabler aldrig vildt. Heller ikke, det gør man ikke på jagten. Man gør det heller ikke i køkkenet. Men det ligger det fint. Jeg klipper lige anden. Og bagefter skal jeg ind og klippe filmen. Åh, det tager ikke så lang tid at klippe en film. Og her kan man så se fine stykker. Og her, prøv at se, lækker stykke. Jeg har også stået og lavet sådan en hel film der. Og så har jeg simpelthen glemt at tænde for lyden. Så er det lort til at smide ud. Der var også nogen, der spurgte, om ikke jeg lige kunne vise, hvordan man laver sådan en sovs. Det kan jeg af gode årsager, ikke det hele huset, som jeg sagde, det er fyldt op med fremme. Men jeg kan fortælle, hvordan man gør. Der er nogen, de laver julesovs eller flæskestegsovs og alt det her. Og så når maden er færdig, så er der sådan en rigtig hyperkant af fjet på sovsen. Det er fandme ulækkert. Men det er igen det der med bitte piger, der lige har flyttet hjemmefra. De ved det jo ikke, så hvor fanden skulle de vide det fra? Kæft, jeg snakker om mig, ja. Så knyt lige julesylten, ikke? Åh, ja. Ah, herovre, det er spækbrætte. Så jeg skal lige fortælle det med det sovs der. Hyttemejer. Det er egentlig mærkeligt, jeg så aldrig nogen af de der hyttemejer. Så snakker de altid om hyttemejer. Jeg ved ikke, for de sammenligner mig med hende. Det ser jo egentlig også godt ud. Det er noget fjerde. Det her kan man se. Jeg ved ikke, jeg skal lige holde øje med begge kamera. Hernede har vi det, der hedder fongen. Fongen, det er fjættet fra anden. Dengang jeg stegte anden, der gav jeg den bare fuld i ad. Det er egentlig arabisk og betyder benzin, det er sådan en helt anden ting. Men så fylder jeg en masse vand med, så det hele tiden er vand, og så, hvad hedder det, fjæt i den her brædepande. Og så lægger jeg sølvpapir staniol over anden, når den begynder at få farven. Det gør jeg også med flæskestegen, for at få sprødesvær. Der er 1000 måder at lave sprødesvær på. Nu kommer der fandme flere gæster. Anne stykker op og lægger på en eller anden tallerken eller et eller andet. Og så hælder jeg fongen over i en gryde. Så laver jeg flæskestegen. Der bliver også en masse god fong. Det hælder jeg over i den samme gryde. Når nu det her fong, det skal ikke koge. Det skal bare lige varmes op, så det fjæt, det smelter der i. Nu er det sådan med and og med flæskesteg. Der kan godt blive sådan her et lag fjæt i gryden, så kan man lige tage en, hvad hedder det, en opøserske, og sådan lige stikke ned, og så simpelthen tage det halve af det. Så det er, ja, der er ikke ret mange, der ryger, men cigarettykkelse skal det være af fjæt i gryden. Det er varmt, så tager man lige noget mel i hånden, og så drysser man simpelthen oven i alt. Der må ikke være varmt på gryden, så klumper det. Så drysser man mel på, og så er det fedt hernede. Det vil absorbere det mel. Det bliver simpelthen trukket ned i alt det her fjæt. Det bliver man ved med, indtil at al fjætten er væk. Så er det den blankeste fong, man har. Nu tænder man for gryden, giver fuld jade, og så pisker man, og så har man sovsen. Kommer noget kulør i. Så, men jeg vil igen lige sige rigtig, rigtig god jul til jer alle sammen. Og håber, vi ses omkring et eller andet. Måske jeg får tid til at lave noget madfilm hen over nytår. Der skal vi nok have Bambi.